Vi har det her AT-forløb, som er i de 2 fag religion og naturgeografi. Og vores emne det er munke- og nonneordens oprindelse og jordskælvsdannelse. Ja, og det vil vi selvfølgelig helt vildt gerne undersøge. Vi synes, det er mega spændende, og derfor tænker vi på, om vi ikke bare skal tage til Firenze. Jo, lad os lige det. Kom, lad os tage afsted nu! Nu skal vi ud og rejse lidt. Vi skal til spændende lande i en flyvemaskine. Vi er nu ankommet til Italien og Firenze, og vi har taget turen til byen Assisi, hvor Frans af Assisi levede det meste af sit liv, og der boede hans kvindelige modstykke Clara Assisi også. Men det er en gammel umbrisk by og siden romersk by, som stadig rummer en masse betydelige og antikke minder. Vi befinder os nu ved Basilica di San Francesco-kirken, som blev opført efter Frans af Assisis død. Det var lederen af franciskanerordenen, broder Elias, som begyndte at bygge en kirke, hvor helgenes jordiske rester skulle hvile. Og allerede efter 4 år efter Frans af Assisis død, kunne deres jordiske rester overføres til den nybyggede kirke, men udsmykningen af kirken den fortsatte meget længe efter. Og i dag fungerer kirken som gravkirke for Frans af Assisi, og det er hovedkirken for den gren af franciskanerne, der hedder konventualerne. Frans af Assisi var søn af en rig klædehandler og levede et ungt, sorgløst liv med masser af fede fester og penge. Som 20 år blev han soldat, hvilket endte i en tilfangetagelse, hvor han sad i fængsel i et helt år. Her blev han meget syg, og han begyndte derfor at se sin tro mere seriøst. Han gjorde op med sin far, som var den her rige mand, og han solgte alt, hvad han ejede, og levede i perioder som prædikant. Langsomt begyndte flere mænd at slutte sig til ham, og det var den her måde, hvor franciskanerordenen blev dannet. Den blev godkendt af paven i 1210, og den bredte sig meget hurtigt til Europa. Det blev populær, og snart blev der også dannet en nonneorden sammen med den hellige Clara. Frans af Assisi blev blind og syg, og som 45-årig døde han i en meget tidlig alder. Og allerede 2 år efter blev han helgenkåret, hvilket er meget tidligt. Der kan gå op til flere 100 år, før at man bliver helgenkåret. Basilica di San Francesco er gravkirke for Frans af Assisi, hvilket også kan ses her, og den ligger som sagt i Assisi. Vi er nu bevæget os ind i selve kirken, og vi er gået ind i et rum. Og det her rum det blev brugt som lederne af franciskanerordenen. De var herinde og diskuterede sådan, hvordan man var den optimale franciskaner, kan man sige. Hvordan man sådan skulle leve sit daglige liv, hvad man måtte gøre og hvad man ikke måtte gøre, for eksempel. I midten af rummet står en stor søjle, hvor 4 palmeformede buer udspringer. Denne søjle symboliserer livets træ, som er en stor del af franciskanerordenen, og den symboliserer ligesom det spirituelle ved ordenen. Som det ses af det billede her, der er malet på væggen, så er Jesus ikke stigmatiseret, som han ellers normalt er, når han hænger på korset. Og det er fordi, man tror på i franciskanerordenen, at det er Frans af Assisi, der bærer de her stigmatiseringsmærker, fordi han bærer Jesus' smerte. Og Frans af Assisi, han gik derfor rundt med nogle handsker, der var lavet af et bestemt materiale, fordi man heller ikke troede på ting som sådan noget salve og medicin, men i stedet troede Frans af Assisi på, at de her handsker de hjalp med, at sårene ikke skulle blive betændte. Franciskanerne troede på, at man skulle leve et meget ydmygt liv, og derfor måtte de heller ikke bære andet end klæder af det billigste materiale, som var en slags lokal uld, som heller ikke var plejet eller forarbejdet på nogen måde. Af Gud havde franciskanerne fået lov til at gå med en tunika med en hætte. Nu har vi talt en stor del om noget, der beskæftiger sig med religion, men vi har jo også været naturgeografi indover, og den anden del af vores opgave, den handler om jordskælvsdannelse. Overordnet snakker man om 3 forskellige typer af pladerand, og der findes disse 3 forskellige, der hedder konstruktiv pladerand, destruktiv pladerand og bevarende pladerand. Konstruktiv pladerand, det er, hvor pladerne de trækker sig fra hinanden. Destruktiv er, hvor den ene plade bevæger sig ned under den anden, og så har man bevarende,
som er, hvor to pladerande de ligger og skubber op og ned af hinanden. Spændinger mellem den afrikanske plade og den eurasiske plade udløser jordskælv i Italien, hvilket de oplever med jævne mellemrum. Hele Middelhavsregionen ligger i et grænseområde, hvor den afrikanske plade masser sig ned under den eurasiske plade med omkring 1 cm om året. Pladerne masser sig hele tiden mod hinanden, og de kan ikke bevæge sig frit, fordi der er sådan en voldsom gnidningsmodstand. Og så brister det en gang imellem, og derfor kommer der et jordskælv. Der er tale om et såkaldt destruktiv pladegrænse, og de destruktive pladegrænser opstår, hvor plader bevæger sig mod hinanden. Her er der tale om, at de mange jordskælv i støvlelandet skyldes sammenstød mellem 2 kontinentalplader. Italien ligger nemlig på den eurasiske plade, og havbunden vest for Italien ligger på den afrikanske plade. Både Alperne og de store vulkaner er blevet dannet af sammenstød mellem de 2 plader. Got on my buttercream. Føderstation. Ej, hvor var det mega sjovt. Ej, det var så sjovt. Kan du huske, det blev oplevet? Ja, det var virkelig mega nice. Men ja, skal vi få konkluderet det på opgaven måske? Ja. Skal vi starte med religion? Ja, det er god idé. Altså, det forholder sig sådan, at hele den her munkeorden, franciskanerorden, den startede med, at Frans af Assisi, han kom i krig, og hvor han så blev taget til fange. Og i den her tilfangetagelse begyndte han at tage sin tro meget mere seriøst. Og han gav ligesom afkald på alt materiel ejendom, for at kunne give sig 100% hen til Gud. Nå ja, og så blev nonneorden også stiftet. Der i 1212 af Frans af Assisi. Til ære for Clara af Assisi. Ja, det var jo to år efter, at franciskanerorden var blevet godkendt. Ja, og franciskanerorden blev meget hurtigt populær, altså også i resten af Europa. Den bredte sig meget hurtigt sådan, til store dele af verden. Og så prøver at komme lidt sammen sådan med vores naturlige del, men det er jo lidt svært. Så. Ja, vi prøver at komme naturgeografi sammen, ligesom med spørgsmål om det her munke og nonne og dens oprindelse, sammen med jordskælvsdannelse, men det var mega svært. Vi havde tænkt på sådan lige, og da vi var dernede, ligesom at finde ud af noget omkring, hvordan folk dengang måske så på altså jordskælvsdannelse, om de tænkte, det var religiøst betinget, eller om det måske mere var noget naturbetinget. Ja, og også om de måske undersøgte det lidt, måske. Vi må også kigge lidt nærmere på, hvad der egentlig skete. Men det gik ikke rigtigt. Det kunne ikke få til at hænge sammen. Så vi har lavet 2 separate spørgsmål, som ligesom også kan ses i videoen. Ja. Men ja, skal vi sige noget om naturvidenskaben? Ja, det synes jeg. Will be spent to the grooves. Italien ligger på den eurasiske plade, og så vest på kysten, eller hvad hedder derude, der ligger den på den afrikanske plade, som så støder sammen, som så skaber de her jordskælv i Italien. Så det er sådan en destruktiv pladegrænse? Ja. Nå, men ja, den her destruktive pladegrænse, den skaber jo så selvfølgelig nogle jordskælv, så Italien er rimelig hyppigt ramt af jordskælv. Og det har Assisi også været, som jo var den by, vi besøgte. Blandt andet blev den her kirke, Basilica di San Francesco, den blev ramt af et meget voldsomt jordskælv. I 97? Jo, i 1997. Som de selvfølgelig kom. Ja. Så blev den til genopbygget. Ja. Let's make products. Oh, hey. Der er jo noget, vi har undersøgt den aktiviteten i området dernede. Og der er sådan noget med, at der er en masse jordskælv, men der er ikke rigtig nogen af dem, som er virkelig kraftige. Og de ligger alle sammen rimelig højt oppe. Fortsat hvor højt de kan være, eller hvor dybt de kan. Ja. Tak for det. Tak for det. Ha' det godt. Hej!